Ikke lige i dag. Jeg er jo ikke sådan fuld eller noget. Jeg har bandet 2 gange på den her film. Har du? Ja. Hvad sagde du? Jeg sagde for helvede. Nu fik du mig til at sige det igen. Shit, hva'? Og nummer 11 har bolden, han bliver dækket af mig. Et godt blok på Niklas der. Du kan lige sige, hvad der står, Katrine. Ja, der står 44-74 til Haderslev. til de andre. Til Haderslev. Til de røde. Og der er 1 minut og 20 sekunder igen. Ja, bolden gled lige ud af Marks hænder. Det var som om sådan whoopty. Det var som om whoopsie. Det var som om den ikke lige blev set, at den var på vej. Og forsøg på stil, men nej. Men de fik bolden. Det var godt. Så kan det være, at de kan nå at minimere nederlaget. Bare en lille smule. Tror du ikke, vi skal være kommentator? Jo. Jeg har også sagt, at jeg gerne vil være kommentator sammen med dig. Nej. Film. Producer.